Stop lige her. Stop lige her, du der. Hvor har I gjort af resten? Tager du bussen nu, Svend? Vil du tage bussen hjem? Hvorfor? Nu er vi jo lige kommet i gang. Hvor er resten af holdet henne? HC. Kommer de? Ja, ja. Men de var der lige bagved. Der kommer bussen, så kan I tage hjem her. Nej, det skal de